Jo, Wilson, det er ham her, og i dag så er den 22. december, og det er den 3. søndag i advent. Det betyder, at der er 2 dage tilbage, før det bliver juledag. Så hvad ønsker jeg mig? Faktisk, det jeg ønsker mig, det er faktisk ikke så meget ud over det mus, og den har jeg allerede. En ny mus, som er god at bruge, og den fik jeg så, fordi vi allerede havde en i forvejen, så jeg tænkte, fint nok. Og jeg regnede også med at få et, skruesæt, så man kunne ligesom skrue ting fast med med computer eller sådan noget der. Det tænkte jeg i hvert fald få. Og en anden ting, det var, at hvis I ikke vidste, så er der faktisk kommet en ny uddannelse på AAU, som hedder robotteknologi, som faktisk lyder til at være mega fedt at prøve af i hvert fald. Og det er også sådan noget, jeg interesserer mig for i hvert fald. Så hvis jeg absolut skulle blive smidt ud af softwareingeniøruddannelsen, så tager jeg bare den anden uddannelse. Så er det sgu fint nok. Men i hvert fald, udover det, så har jeg altid tænkt over nogle forskellige ting. Og det første problem, det er, at den første eksamen, den er den 5. Og jeg regner også med at være sammen med mine venner. Men det er ikke det, der er problemet. Problemet er mere, at jeg føler mig ikke forberedt til de forskellige eksamener. Og forhåbentlig, så er det jo, vi regnede med at, ligesom, at holde en eller anden form for møde eller et eller andet sammen med gutterne. For at få fat i, for ligesom at, som at wrap det op, eller hvad man skal kalde det, for lige at summere igennem de forskellige ting, og lige at kigge eksamenssættet igennem, så man kunne lære noget fra det. Så mere er der ikke i det, men i hvert fald, med indsyn til i går, så var jeg faktisk, jeg beklager, jeg ikke lavede nogen steder ordentlig video, men det var rigtig meget travlt, vi var til fest hele tiden, så ja, det var lidt svært at lave videoer den gang, på det tidspunkt der, men i hvert fald, tænkte jeg på, at ja, i hvert fald, det var mega fedt. Så ses det næste gang.